Nej, nå. I dag har været en dejlig dag. Vi har lige afsluttet en fantastisk indspilning af min musikvideo til min nye sang, This is for the Ladies. Og det har været rigtig fedt, og alle ladyerne var bare fantastiske. Kys til jer. Og ja, og så nu skal vi jo i gang med talkshowsene, hele efterårs talkshows. Vi har 11 shows, som der skal afholdes, og vi glæder os fuldstændig sindssygt. Peter og jeg, vi har virkelig lagt nogle rigtig fede ting ind. Selvfølgelig har det stadigvæk spørg Linse, Linse svarer, og det er jo fedt i sig selv. Men der kom lidt ekstra ting på, så hvis man skal ind og se det, og allerede har set det, så bliver man ikke skuffet. Det gør man så alligevel ikke, for det er faktisk nogle mega fede shows, hvis jeg selv skal have lov at sige det. Så. Men i hvert fald, så er der, ja, skal jeg lige prale lidt igen her. Der er jo næsten udsolgt til alle showsene, der er lidt billetter tilbage. Så ja, gå ind og købe det sidste, ikke? Så når I det. Hej og kys.